Til prøven kan du blive bedt om at kontrollere lyset. Du kan blive bedt om at kontrollere nærlys, fjernlys, blinklygter, havariblink og stoplygter. Stoplygterne, det er også det, vi kalder bremselygter. Hvis vi gerne vil tænde for positionslyset, så er det den her, vi tænder for. Det her er symbolet for positionslys. Altid husk at trykke kontakten tilbage på auto, når man er færdig med sin kontrol. Positionslyset og havariblinket, der behøver vi ikke at have tænding på for at tænde dem. Men hvis vi skal kontrollere de andre lygter, så er vi nødt til at have tænding på. Nu har vi tændt for strømmen i bilen, og så kan vi altså dreje den hen på nærlys. Nærlyssymbolet, det ser vi der. Nu har vi fået tændt vores nærlys inde i bilen, og så skal vi altså kontrollere, om lyset det har samme farve og styrke. Så gå lidt tilbage, så I kan se begge to på én gang, og ud fra jeres bedste skøn, se, er det samme farve og det samme styrke. Det synes jeg altså, det ser ud til her. Vi skal også kontrollere, fordi et krav til nærlyset er, at nærlyset det ikke må kunne blænde, og derfor skal det have et fald på minimum 1 cm per meter. Kontrollen af det er, at vi går helt op til siden af bilen her, lader lysgrænsen ramme ind på bukserne, så sætter I en finger på toppen af lysgrænsen, går 1 meter til siden og kontrollerer, at lysgrænsen den er faldet 1 cm. Hvis vi skal skifte til fjernlys, så er det blinkarmen, vi skubber væk fra os selv. Når vi har skubbet den væk fra os selv, så vil det blå symbol inde i instrumentbordet også komme til syne. For at slukke igen, så trækker vi blinkarmen ind mod os selv. Når du skal kontrollere stoplygterne eller bremselygterne, så er du nødt til at have hjælp af nogen. Vi ser her, at det er baglygterne. De er begge to tændt, og de er nødt til at være tændt, for at vi kan se forskel på bremselygterne og de almindelige baglygter. Et krav til stoplygterne, det er nemlig, at de skal lyse væsentligt kraftigere end baglygterne. I beder den sagkyndige om at sætte sig ind i bilen og træde på bremsen, så I kan stå nede bag bilen og lave kontrollen af bremselyset. Så jeg kunne godt tænke, ja, så kan vi se, at der er 1, 2, 3 bremselygter tændt nu. Og det er altså også det, der skal være. Så vi skal have 3 bremselygter. De skal lyse væsentligt kraftigere end baglygterne. Prøv at træde et par gange. Og vi kan sagtens se, at der er en stor forskel i lysstyrken her. Så de lyser altså væsentligt kraftigere, og det er bare ok. Når vi skal kontrollere blinklyset, så blinker vi til venstre til at starte med. Så går vi ned og kigger. Det er en god idé lige at bruge fingeren og pege på, så den sagkyndige kan se, at vi kigger det rigtige sted hen. Der skal jo være 3 blinklys på hver side. Bagefter så går I ind og blinker til højre. Hen og kig, det virker. Det virker også. Og nu har vi altså lavet en kontrol af blinklygterne. Et krav til blinklyset, det er, at det skal lyse gult. Jeg er med på, at det godt kan se orange ud her, men vi kalder det gult. Og det skal lyse så kraftigt, at det kan ses selv i sollys. Herover i midten, der sidder havariblinket. Når vi trykker på havariblinket, så skal alle 6 blinklygter gå i gang. Man går rundt om bilen og kontrollerer, at alle 6 blinklygter blinker. Når man er færdig med kontrollen,
så trykker vi på knappen igen. Bag på min bil her nederst, der sidder reflekserne. Vi skal bare kontrollere, at de er hele og de er rene. Det samme gør vi med alle bilens lygter hele vejen rundt. Hornet det skal have en klar og konstant tone. Det betyder, at den ikke spiller melodier eller noget. Og der kan vi høre det, at hornet har en klar og konstant lyd.